Hej alle sammen og velkommen til den her video. Der skal I se, hvad jeg har. Alle tingene jeg har. Det er ikke en reklamevideo. Vi starter med den her. Det er og det er en læbepomade, og den købte jeg også normalt. Og en håndcreme. Håndcreme, det er så en, man bruger til hænderne, og så den har jeg købt i normal. Ja, bubu. Ja, bubu. Og ja, bubu, og jeg har altid ønsket mig dem, men nu har jeg endelig fået den. Og sammen med den her også ønsket mig. Nu kommer den seje. Der er bubu-stik. Det nu. Det er en Nintendo-holder, og det er Stitches kæreste, og det er ikke en reklamevideo. Stitch-bubu. Stitch-bubu.